So is it fun? Jeg har virkelig Super masse fun, skuldre. right? Jamen det er min skulder lige for. Jeg er bange for at få ondt. Kan du ikke lide? Nej. Nej, det kan jeg ikke. Der er ingen vej tilbage. Nej. Nu dør vi bare. Men jeg gad godt at have videoen. Altså sådan virkelig. Niks. Jeg elsker dig. Faktisk indtil den videre. Hello, man. Hello. Hello. You're about to be over 100 miles an hour into the sky. That's right. Yes. Okay, see you guys. 2, 1, bye bye. Hvor er det fedt det her! Det er det mest sindssyge, jeg har prøvet. Fuck, det er fedt! Fuck, det er pænt. Ja, også det. Stærk. Åh, fuck, det griner. Nej. Ej, hvor er det her meget sjovt, når man er fuld. Nej, hvor er det ikke sidste gang, jeg gør det her. Fuck, ej, prøv at se udsigten. Ej, det er jo sindssygt. Hvorfor vipper vi så meget? Jeg ved ikke, fordi vi er fede. Jeg prøver sådan lidt at stoppe det. Fuck, det er pænt. Ja, det er det. Det er nok, det kan godt være, at det får en ny udsigt. Ej, det er jo sindssygt pænt. Stærk. Jeg håber virkelig, at du hører det. Ej, det var fucking fedt, det er der. du ikke så gøre med Emily. Fuck, det er sjovt. Ej, det var fucking sjovt. Altså, jeg havde forventet, at det var meget værre. Det var det ikke. Overhovedet ikke. Det er det sjoveste, jeg har prøvet i mit liv. Det er fucking sjovt. Det er overhovedet ikke, altså... Du får ikke et chok, du ved. Det er bare virkelig grineren. Og fucking flot. Yeah, it was good, it was funny. It Yeah, it was was. so fun. Yes. Det kan du sagtens gøre, Altså, Jesper. det var fucking sjovt. Det var bare virkelig flot, du ved, og så gik det bare hurtigt. Nej. Overhovedet ikke. Det er ikke ligesom, du hænger deroppe og dingler og ved ikke, hvornår det sker, du ved. Han giver dig en tommel op.